ئەنیتێ هونەرمەندا دڵۆستی نولێیان وردەبینەوە وا دەزانین ئەو هونەرمەندەی کە هەر بەڕاستی ڕەنگی سروشتی گرتووە و هەموو ژیانی لە ناو شاخ و دۆڵەکانی کوردستاندا بەسەر بردووە و تازە گەیشتوتە دانیمارک. ئەگەرچی ماوەیەکی زۆرە ئەم ژنە هونەرمەندە بەشێکی گەورەی لە ژیانی خۆی بە کێشەی کورد و بەخشیوە و لە ڕێگەی هونەرەکانیەوە ئەو سروشتەی کوردستانی زیندوو کردوێتەوە کە ساڵەها داگیرکەرانی کوردستان لە هەوڵی وێرانکردندان و بەڵام بۆ یەک ڕۆژیش ئەنیچە کوردستانی نەدیوە و بەڵکوم تەنها بەڕۆح تیایدا ژیاوە. ئەوەنەی هەیە خەونی ئەوە گەورەی ئەوەیە سەفەری کوردستان بکە لە نزیکەوە خەڵکەکانی ببینێ کە بەشێکی زۆریان لە ڕێگەی بەرهەمەکانی دەیناسن. ئەنیچە گەرچی ئێستا کەسێکی زۆر خۆشەویستە لای کورد کە سەردانی سایتەکەی دەکەی دەبینی کە دەیان کورد لە کوردستان و دەرەوە ڕاو بۆچوونی خۆیان لە دەفتەری میوانەکانی دانیوە. Ik heb wel eens gezien om Anita. Hun er meget kendt i Danmark, også i Kurdistan. Hun er ikke kun en dygtig maler, men hun er også en flink person. Hun er meget venlig, hjælpsom og meget tolerant. Jeg skal takke Anita, fordi hun har malet maleri til 2 af mine bøger. En roman, som blev uddelt i Kurdistan for 4 eller 5 år siden, og en børnebog, som ikke er udgivet endnu. Jeg skal også sige, at jeg var hos Anita og Willy, og det var en hyggelig tid. Og jeg kunne se, hvordan Anita brugte sin tid på kunst. Hvorfor er det lige Kurdistan, du maler for? Det er fordi, at Kurdistan er for det første meget, meget anderledes end Danmark, og jeg elsker Kurdistan simpelthen. Jeg har prøvet at male Kurdistan. Om det lykkes, ved jeg ikke helt rigtigt, men bare folk er glade for at se mine billeder, så er jeg jo glad. Men jeg maler Kurdistan, fordi at oprindeligt, der så jeg jo alt det der med Saddam Hussein og alle de forfærdelige ting, der skete i fjernsynet, og jeg sad jo også og græd som mange andre, og så begyndte jeg at kigge lidt på nettet om, hvad var Kurdistan, for jeg vidste jo ikke, hvad Kurdistan var dengang. Og så fandt jeg ud af, at Kurdistan var et vidunderligt land. Det var simpelthen så flot med bjerge og dale og skove og skønne farver, og der var jo en masse anden Kurdistan end kun nød og elendighed. Og derfor så begyndte jeg at male Kurdistan. Har du nogensinde været i Kurdistan? Nej, desværre ikke. Men jeg håber meget, meget at komme til Kurdistan en gang. For det første, så vil jeg meget gerne møde kurder. Kurder er i mine øjne, og også, jeg har mange kurdiske venner, vidunderlige, søde mennesker, som er meget, meget åbne, og jeg er meget glad for kurder. Og jeg har mange venner i Danmark fra Kurdistan, ikke? Men jeg har også mange venner i Kurdistan. Det skal jeg så sige. Jeg har også mange venner i Kurdistan, som også er søde, ikke? Og skriver til mig og sådan noget. Og jeg håber jo selvfølgelig engang at komme derned. Også fordi, at det er jo noget helt andet at male naturen, når man er dernede. Frem for at mine bjerge er ikke særlig gode, fordi jeg har aldrig set dem i virkeligheden. Men altså, der er mange grunde til, at jeg godt kunne tænke mig at komme til Kurdistan. Der er jo også mange rigtig flotte ting i Kurdistan. Der er kommet nye bygninger, og der er rigtig mange ting, jeg godt kunne tænke mig at se. Fordi det er jo trods alt et land
i fremskridt nu.